Velkommen, kære streaming, lyttere og seere, og velkommen til Aalborg, okay, i den danske sommer. Aalborg og Aalborg Katedralskole, som vi går lige forbi nu her, hvor jeg med, og mit navn er Nikolaj Benson, er i gang med at lave en Big Band-indspilning med Nordkraft Big Band. Og for et par år siden så bestilte de en suite hos mig, som vi arbejder videre på, og vi er i færd med at indspille. Suiten hedder Døgnscenerier. Det er ikke svært for mig at huske i virkeligheden. Døgnscenerier, og den er syvsatset, eller syvfløjet. Og vi fik den gode idé her, mens vi var i gang med at indspille nede på skolen, nede i aflagen, at vi skulle lave en lille streamingkoncert, altså med et uddrag af suiten. Så vi har udvalgt, tre satser, som vi vil spille for jer nu her om et øjeblik, hvor vi iklæder os vores fineste pus, og så kan I være med til koncerten. Vi spiller døgnscenerier, hvis der er nogen, der ligesom beskæftiger sig med, hvad fanden det kan handle om. Så er det fordi, at hvad kan man sige, her i Nordjylland, der har man jo helt særligt lys. Det ved vi. Så midtersatsen for eksempel beskæftiger sig med det her nordlys, som man kun kan se heroppe, i hvert fald på disse breddegrader der. Så nu spiller vi her om et øjeblik tre satser ud af de syv af døgnscenerier. Og så må I væbne jer med en smule tålmodighed i forhold til den endelige udgivelse, som kommer senere på året. Så god fornøjelse, og jeg håber, at I vender tilbage med interesse på baggrund af det, I skal lytte til om et øjeblik. Vi ses! Thank you.
Thank you.
Må vi thank you.
Så kommer der mere.